hvis jeg dør om lidt, jamen, så er der ikke noget, der er usagt, og jeg er helt på det rene med, at jeg skal dø, og jeg har accepteret det. Det gør det meget, meget nemmere. De danske soldater har været i krig i Afghanistan i 12 år. Det er fandme sygt, det her. Skudkammer! Det er den blodigste konflikt for danske soldater i over 100 år. Det her er soldaternes egen fortælling om, hvordan det er at være i krig. Lig stille, lig stille, lig stille. Helt tæt på og uden filter. I maj 2009 bliver en gruppe danske soldater fanget i et baghold. De kommer lige ned fra vejen nu. Taliban har omringet dem, og danskerne kan ikke slippe væk. Det her, det havde vi tabt. Det var Talibans sejr. Vi gør alt for de drenge, og for mig der betyder alt, at det er altså også at betale den ultimative pris. I januar 2009 skal det 7. hold danske soldater sendes til Helmand i Afghanistan. Blandt de 750 soldater, der tager afsked med deres familier i lufthavnen, er Jesper Larsen, Rasmus Bedsted og Lasse Hansen. De er blevet venner under værnepligten for 2 år siden og har nu besluttet sig for at tage til Afghanistan som kampsoldater. Jeg har en eller anden eventyrslyst og lyst til at prøve nogle ting. Hvorfor skal man ikke prøve sig selv af? Hvorfor skal man bo derhjemme i sin egen lille by altid? Vi er jo sulten efter at komme i gang. Jeg tror, man vælger det på grund af spænding. Det der lidt ukendte. Ja, så er man nok også lidt ung og dumdristig nogle gange. Jeg kan sige det sådan. Nu har vi gået så lang tid sammen, og de andre skal med, og så skal jeg selvfølgelig også med. Jeg vil ikke svigte nogen, men det er ikke nemt at tage afsted. I det, man skal til at tage afsked med sine pårørende, der kommer tankerne også igen. Hvad er det, der skal ske nu her? Hvad er det, vi går ind til? Hej, Lasse! Ja! Hej! Hvad så? Det larmer ikke! Det larmer slet ikke, det der! Har jeg det, der skal til? Det ved man ikke, inden man tager afsted. Vi er jo unge mænd, der ikke har nogen erfaring med Afghanistan overhovedet. Vi er nogle newbies, altså vi ved ikke noget om noget som helst, så at sige. Danskerne bliver sendt til Helmand i det sydlige Afghanistan, hvor deres baser ligger. Man er i en gruppe af soldater, som man skal kæmpe side om side med. Vi vil gøre alt for hinanden, og jeg ved, at jeg vil ultimativt dø for hver anden af dem, der er i min gruppe. Det er jeg overhovedet ikke i tvivl om. Det er jo et spørgsmål om du i virkeligheden kan klare det, du er gået med til her. Danskerne skal operere for hovedbasen Price og bliver hurtigt sendt på patruljer ind i de zoner, hvor de risikerer at komme i kamp mod Taliban. Landet er noget, jeg ikke rigtig har gjort mig de store forestillinger om, og jeg har ikke nogen idé om, hvordan Afghanistan ville se ud. Og det er så mærkeligt at stå i noget, der er så smukt, men på samme tid så er det simpelthen så utrolig farligt et sted, og også et meget, meget grimt sted i forhold til de ting, der sker. Ikke? Det er klart, at når du lander dernede, så trykker du ikke en actionknap i bund, og så kører det bare med krudt og kugler. Vi var på mange patruljer, hvor vi også var nede for at snakke med folk og høre, om det gik godt, om der skulle genopbygges en brønd, eller der skulle laves en vej. Det er også en del af opgaven dernede. Se her. Her sat med blyanter, du. Værsgo. Salam. Børnene dernede, de synes jo, vi er spændende at rende hen og kigge på og snakke med. Er du et viskelæder? Værsgo. Se. Det er en and. Børnene er super nemme at have med at gøre. Lige så meget, fordi vi ved, at når der er børn, jamen, så er alt godt. Kom, Lasse. Kom, vi skal videre nu. Men du skal hele tiden være klar, så du går hele tiden og har styr på, hvor kan jeg sætte mig, hvor kan jeg lægge mig, hvor kan jeg agere udefra, hvis situationen den vender.
Som soldat så tænker man selvfølgelig meget over, hvordan det er at skulle direkte kæmpe med en fjende. Jamen, vi går patruljer hver eneste dag dernede. De er jo oversvømmet markerne, og det betyder jo, at det er mudder, vi går i. Så det er ikke unaturligt, at hele ens støvle forsvinder i det mudder der. Kæft, jeg har godt nok været i skøjtehaller, der var mindre glat. Det er jo sådan lidt, du føler, at du går ikke, og der sker ikke en skid. Man siger, at Afghanistan, det er jo 99% kedsomhed og så 1% action. Kom nu, jeg tror det var krig der. Gå 10 kilometer med næsten 50 kilos oppakning i mudder, der når der til knæene. Det er ikke fedt. Så man går egentlig og kom nu frem. Er I herude, så viser det sig. Det vil sige, at vi ligger her, og så er der føling der, så er der føling der. Men vi ligger stadig her. Jo. Der sker ikke noget som helst de første par uger. En måned efter deres ankomst er gruppen stadig ikke kommet i kamp. Men midt i februar bliver de sendt til Kenan-lejren, i et område, hvor Taliban står stærkt. Så er vi så kommet til Kenan. Let's go in, so. De skal op og aflaste nogle britter, fordi de er presset. Hver gang de går uden for lejren, så er de sikre på at komme i kamp. Så snart Taliban føler, at britterne har respekt for dem eller er lidt presset, så kommer de bare tættere og tættere på. Så vi skal ud og gå en patrulje, og vi vil gå så langt ud, indtil vi egentlig møder fjendtlig aktivitet. Nu hænger spændingen så tykt i luften, så det er, at man virkelig kan mærke det. Jeg tror på, at det er en stærk fjende, og at det er en farlig fjende, vi står overfor. Det er nogen, der kæmper indet for en sag, som de tror 100% på. Der er rigtig sådan øde i området. Vi kan godt mærke, at der er et eller andet. Der er noget i området, som gør os lidt utrygge, og som egentlig gør, at vi forventer, at der kommer til at ske noget. Der går ikke lang tid, før vi begynder at få noget kommunikation, der bekræfter, at Taliban er derude, og at de holder øje med os. De venter egentlig bare på, at momentet er det rigtige for at angribe os. Altså, de opererer jo på en helt anden måde, end vi gør. De der små enheder, som nemt kan bevæge sig rundt i et område, uden at blive opdaget. De er jo kun 2-3 mand, der går sammen, og så er de spredt ud over det hele, ikke? De udnytter alle de her grøfter, der er også nogle ting til at komme uset frem, og så lige pludselig at være der, for derefter at være forsvundet som dug for solen. Har du indsigt på dem, der trækker sig ind derovre? De flygter. Jeg tror, de går ud af compound så ned. Når civilbefolkningen ikke er der, så er det som regel fordi, at det er tegn på ballade. Vil jeg i hvert fald foreslå, at vi går op og ligger os i det der hegn der. Ja, lige frem, ikke? Lige på hjørnet deroppe. Ja. Vi smider os herovre ved træet. Ja, der. Ja. Der er huller over alt i de mure der. Der er skydeskår over alt, mand. Der ikke ligger en derovre også, og så er der 2 derovre. Og Taliban har lige meldt, de er klar til at åbne. Så må det godt snart ske noget. De er ved at klargøre skydeskåren. Jeg ved ikke, om de kan se lige præcis dig, eller det er en af dine 50 andre kammerater, du er afsted med. Du ved ikke, hvor mange de er, og der er jo tusinder af spørgsmål, der flyver gennem hovedet på dig, når du ligger der, hvor man egentlig bare venter på, at skyd nu, få det nu overstået. Hvorhen? Skyd. Klar til at støtte! Klar til at støtte. Støtte, klar. Jeg har ikke indsigt på noget som helst. De er godt gemt bag en compound-mur.
Så du kan ikke rigtig se, når du kan høre, at de skyder, og man skyder egentlig bare hen imod, hvor du kan høre, hvor lyden de kommer fra, ikke? Man har jo aldrig oplevet at blive skudt direkte på, for at nogen vil slå dig ihjel. Det er vanvittigt surrealistisk. Jeg kan mærke, at kuglerne de flyver lige hen over hovedet på os. Jeg kan høre det. Den hvislende lyd, der er. Fuck man, det er bare lige hen over ægget på os. Der er altså grene, der falder ned på en, fordi de er blevet ramt af de her projektiler. Den tendens, der har med, at det kommer tættere og tættere på, den skal vi have stoppet nu. Fordelen ligger hos dem, og jo længere tid vi er der, desto farligere bliver det for os. Vi skal bare ud af området. Det er for farligt for danskerne at trække sig ud af kampen på egen hånd. Derfor må de kalde på hjælp fra artilleri til at ramme Taliban. Så hovederne med, boys. Circle 60. End of mission. A Taliban firing point destroyed. Blå høj. Blå høj. Ja, vi frigør sammen med dem. Klar til at springe. Vi er nødt til at løbe tilbage, mens det røg, det er effektivt. Og det var ikke noget problem lige pludselig at skulle løbe, selvom rygsækken var tung, og du havde været i gang længe. Bare det at løbe på ren adrenalin, og at nu har vi endelig fået lov til at smage til det. Man føler virkelig, at man lever, ikke? Nu har man endelig fået taget mødommen. Man bliver da også bidt af at skulle prøve det igen. Det gør man da. Altså, vi udstråler en ekstremt stor selvsikkerhed. Og det er bare sådan en aura, der ligger sig ned over hele den her situation. Nu er den hurdle ligesom overstået, at det går godt, det her. Det var overhovedet ikke noget problem. Efter det første møde med Taliban bliver danskerne sendt rundt i hele Helmand-provinsen. Selvom de flere gange kommer i hårde kampe mod fjenden, lider de ingen tab de første måneder. Den 16. maj, der skal vi gå en patrulje i et område, der hedder Spin Machete. Alle var glade, og vi skulle ned og gå en godt nok en lang patrulje, men det var vi vant til, så det var helt fint. Peter Max Holm er med på patruljen og filmer det hele med sit hjelmkamera. Vi skal ikke ud og lave det helt vildt. Vi skal sådan set bare ned og vise befolkningen, at vi er der. For mig er det ikke noget særligt. Det er en frisk sommermorgen, og solen kommer frem og begynder at varme, og der dufter, som der plejer nede i Green Zone, af vand og træer og ler og sand. Alt er som det plejer dernede. Det eneste, vi var trætte af, det var, at vi skulle gå så skide langt. Så vi glæder os egentlig mest bare til, at vi kunne få den patrulje overstået, så vi kom tilbage i lejren igen. Vi kommer ned over en lille sti og et vandløb, hvor der ligger en bro. Hvor fanden kommer det fra? Hvor er det henne? Hvor kommer det lige fra? De lokale løber lynhurtigt væk, der bliver skudt. De fiser ned langs muren. Men det mærkelige var jo, at de ikke var forsvundet på forhånd. Jo. Så det var som om, at de ikke helt vidste, at Taliban var der på samme måde, som de plejede at gøre. Så det var sådan lidt, hvad fanden sker der? Hvem har vi? Har vi nogen derovre? Sikre 63, nogen den vej! Man bliver fanget på en åben mark, ikke? Og der bliver skudt alle steder fra, ikke? Det er noget rigtig lort. Det er det værste sted at blive fanget, det er på en åben mark. Altså, sådan er det bare. Fuck, det er tæt på, mand! Modsat! Nej! Første gruppe efter mig! Hvor har vi egne styrker hen? Det venstre har det! Ved siden af Holm sidder nu Jens Ole Kvist.
Han har maskingeværet, som er det tungeste våben i gruppen. Det skyder hurtigere end almindeligt gør. Det har større patroner, så det larmer også en del mere og har også en større skræmmeeffekt. Men det var som om den dag, der kunne maskingeværet ikke få dem til at stoppe, og de rammer tættere forbi os, end vi havde oplevet før. Fuck, mand! De kommer lige ned fra vejen nu. Har du indsigt på nogen? Jeg har ikke indsigt på nogen, men det kommer dernede fra, og der er en mur 20 meter foran mig, hvor vi kan sidde perfekt med sikring 360. Det er hen fra muren. Det er hen fra bag muren der. Ja. I det sekund, vi kommer op til den lermur her, så bliver der skudt lige over hovedet på os. Peger bare til væggen. Vi kan sådan se, at de rammer den her lervæg foran os. Så vi er godt klar over, at det ikke er nogen, der bare stiller et våben op over en mur, og så bare skyder i vildskab. Icon, ja. Taliban har omringet. Icon, Taliban har omringet os. At blive omringet og få en melding om, at Taliban er overalt rundt omkring os, det er en rimelig fucked melding at få. De har omringet os! Kom op, boys! Den melding havde vi aldrig hørt før, tror jeg ikke. Der havde man følelsen af, at det her, det havde vi tabt. Det var Talibans sejr. Vi tror lige det, der hedder en hestesko, hvor fjenden ligger i hesteskoen og venter på, at vi kommer. Og så vil de gerne forsøge at omgå os, og så lukke af ned bagfra, så hesteskoen den bliver til en cirkel. Det er noget af det, vi har trænet og øvet på, at vi helst skal undgå. Hold da lav, bedste. Det slår en ret hårdt, det her med, at de har sgu omringet os, og så går det op for mig sådan for første gang, at det her, det er ret alvorligt. Vi har kommet på meget tæt på dig. Det er lidt en følelse af magtløshed, fordi man netop ikke ved, hvor de er henne. De kan se os, men vi kan ikke se dem. Kommer lige frem! Det er den der usynlige fjende, man er op mod, og man kan godt lidt føle, at de er spøgelser. Det er så voldsomt i forhold til det, man har forberedt sig på. Er din gun helt færdig, eller hvad? Helt færdig. Så går mit maskingevær så åbenbart i baglås. Jeg kan slet ikke skyde overhovedet. Jeg har en fejl! Det er nogle gamle maskingevær, vi har. En gang imellem, så virker de ikke lige helt, som de skal. Jeg vil få noget lille mål i quiz. Fejl! Jeg har fucking mange fejl! Du føler dig jo nytteløs, når du ikke har noget våben. Det er fuldstændig en surrealistisk situation at være i. Der finder han så sin pistol frem, og så skyder han simpelthen i fjendtlig retning med sin pistol. Så kan du virke derovre! Vi prøver så at få kaldt noget hjælp, enten inden for en lejr, eller om der er noget i luften omkring os, der kan komme over til os og hjælpe os. Man har altid vidst, det kan godt være, at vi kommer ud og skide, men så har vi dem oppe i luften, flyene, og dem frygter det i hvert fald. Hvor er den tunge ild hen? Og hvornår kommer de fucking fly? Nu har de fandme skudt så mange gange på os nu, at nu må der være et eller andet på vej ind for at hjælpe os, fordi vi er så rimelig presset hernede. Hvor fanden er mortererne henne? Jeg tror ikke, de kan skyde snart. Men som tiden den går, så kan vi jo godt se, at der sker faktisk ikke noget, og vi bliver ved med at være her, og de bliver ved med at skyde på os. Vi skal være opmærksom på ryggen og på venstre side, når de åbner derude. Lige præcis den dag, der kunne vi ikke få noget hjælp. Det virkede lidt håbløst. Så man blev sgu lidt bange, det gør jeg i hvert fald. Hvorfor kommer der ikke noget at hjælpe os? Ja, så føler man jo bare, at man er sådan lidt alene. Det er bare os, der bare ligger der og tager imod. Fejl! Jeg begyndte at tænke over mit ammunitionsforbrug. Du er nødt til at have i baghovedet, du kan ikke bare plaffe lort i dag, fordi lige pludselig er det altså ikke mere. Har du magasin til? Du får ikke med lige nu, jeg kan skaffe med lige nu. Spar på ammun, og det er en gård. Ja. Det er ondt i lyden væk, rende tør for ammunition, så er man ude skide. Det virker som om, vi ikke rigtig kan komme derfra,
ved egen hjælp. Og at starte med at sidde sådan rimelig åben og skyde, så endte jeg nok med at sidde sådan lidt mere i skjul bag en mur og gemme mig lidt. Så har man ikke lyst til at stikke hovedet op med. Det var som om, alle de skud, der kom, det var bare tæt på. Så der, på et eller andet tidspunkt, så er der en, der bliver såret. Det virker for mig fuldstændig uvirkeligt, hvis det var, at vi alle sammen vi kom godt derfra, fordi at, der var jo nogen, der blev ramt. Alt andet, det skulle være mærkeligt. Du skal bare være opstaver, Lasse, for de er fandme tæt på derovre. På et tidspunkt, der rykker de tættere på os. Vi kan se et mundingsglimt. Ja, ikke ret mange meter fra, hvor vi ligger. Der er en mur, den ligger 10 meter foran os. Sådan en rimelig høj mur. Den er nok 4 meter høj eller sådan noget. Altså, man kan høre, at der er støj deroppe fra. Man kan høre, at der bliver snakket, og at der bliver arbejdet med våben. Hold kæft, hvor er de tæt på, og de ønsker lige frem at rykke imod os. Det var egentlig første gang, vi havde set det, at fjenden på den måde er offensiv. Hvad skal vi gøre, hvis der er nogle talibaner, der stikker snuden op lige 10 meter fra os, så er vi så godt som færdige. Så slår det mig, at jeg har en håndgranat. Den kan trods alt komme hen over muren, og så kan den eksplodere der, og så slå dem ihjel. For at kunne kaste håndgranaten over muren, er Lasse nødt til at løbe frem fra sin dækning, ud mod Taliban-skytter. De venter på den mindste bevægelse, og man kan ikke undgå at se, at han rejser sig op. Det er ikke bare et gevær eller en hjelmkant, de kan se. Så da Lasse han vælger at skal kaste den der granat, så tænker man, det er jo sindssygt. Lige der! Om med det høje træ! Du kan ikke komme ud og kaste den! Er du klar? Er du klar? Efter at det er gået op for os alle sammen, at det er en ret alvorlig situation, jamen, så kommer jeg til at tænke på, at jeg har talt med min far aftenen forinden. Og det var dejligt at tænke på. Det var dejligt at tænke tilbage på, at hvis der sker noget nu, jamen så har jeg lige fået talt med ham for sidste gang. Peter er klar til at støtte. Vi skyder deroppe fra i vildskab. Jesper, dernede. Støt den mig. Lige dernede bag Lasse. Jeg tror for mange lyder det sådan meget som en kliché, at man kunne acceptere sin egen død på så rolig en måde. Men jeg tror også, det er en erkendelse af, at man ved, at der er ikke så meget at gøre. Altså, hvis det sker, jamen, så sker det, og så har alle gjort deres bedste. Kom så, Lasse. Jeg sidder med den der håndgranat. Der ryster jeg simpelthen så meget, fordi at jeg er skide nervøs og også bange, ikke? Jeg tør ikke. Nej, jeg løber 10 meter frem. Bare få godt sving på, Lasse. Hvad? Få godt sving på. Ja. Så din arm er ikke så fri, som den plejer at være. Støt! Så kan jeg huske, at der bliver råbt støt, som betyder, at de andre skal give mig sådan dækningsild, eller hvad man kan sige. Og så løber jeg. Så kan jeg bare høre, hvordan der bare bliver skudt på Talibans side af. Så får man nogle billeder ind i hovedet af, hvad der kan ske, når man ved, at ham han rejser og prøver at løbe hen på at kaste den. Det skyder igen ned, Lasse, ned! Det eneste, jeg så ligesom husker fra igen, det er, at jeg ligger tilbage i min stilling og ikke er blevet ramt. Det er mig fuldstændig uforståeligt. Det er mirakuløst. Og det har rent faktisk været så tæt på, så jeg har 2 huller fra projektiler i mine bukser, som bare er gået igennem stoffet heldigvis, uden at have ramt. Men hvis de der 2 personer, de er der stadigvæk, der håndgranaten lander, jamen så er de døde, fordi at der kommer ikke mere derfra. Pludselig løber en melding ind om, at nogle af danskernes køretøjer vil prøve at skabe en passage ud af kampzonen. Dernede, eller hvad? Victorien er på vej! Ja. Hvis de ved egen hjælp kan nå hen til køretøjerne, kan de komme i sikkerhed. Første gruppe kommer nu. Fortsæt langs med grøften. Skal han flykke eller løb? Det er i sidste øjeblik, fordi at vi har stort set skudt tomt. Fortsæt!
Og da vi løber ud derfra, der har jeg 5 patroner tilbage i mit sidste magasin. Helt i byen! Det var fandme rart at se den kampvogn holde der. Og der kan jeg huske, at der glædede jeg sådan lidt op og tænkte, okay, vi klarede den fandme i dag. Sikke en dejlig dag, det er det. Ja, kom bare. Følelsen af, at det er overstået at være i sikkerhed, den er ubeskrivelig god. Man ved, at nu er det over. Fuha. På vej tilbage til lejren, der er der meget stille. De andre delinger, de står bare og venter på, at vi kommer ind, og de ved, hvad der er sket allerede, før vi er kommet ind. Men det søger vi bare væk fra, og har behov for at slappe lidt af og få styr på vores hoveder. Det her med at komme så tæt på en afslutning på sit liv, det har sat rigtig mange ting i perspektiv. Jeg er blevet opmærksom på, hvor skrøbeligt det hele er, og hvor hurtigt det kan ende. Nu er det her ikke bare en drengedrøm længere om at komme til Afghanistan og være del af det her. Nu er det bare et spørgsmål om overlevelse. Nu skal bare hjem. I august 2009 er hold 7 færdig med deres mission i Afghanistan og bliver hjemsendt til Danmark. At komme hjem fra en mission, det er fantastisk. Bare det at komme ud af flyet i Karup, og man kan se, at der står en masse pårørende, og jeg kunne nærmest ikke vente med at springe ud i armene på dem, jeg holder af. Hallo! Man kan virkelig mærke, at folk har savnet en. Og så bare det, at man ved, at nu er det slut, og at nu er man hjemme, og det gik. Det var fedt at kunne stå med ens kammerater og så sige, yes, vi gjorde det sgu. Man kan fortælle nok så mange af ens andre venner herhjemme om, hvordan det var, men der er ikke nogen, de kan ikke forstå, de kan ikke sætte sig ind i, hvordan det har været. Man skal have været der, før man kan forstå det. Da jeg kom hjem, der var jeg udmattet. Altså, jeg kunne ikke mere. Jeg kunne ikke klare at se mere og være en del af flere ildkampe, og jeg var fyldt op. Jeg kan huske, at min mor, hun sagde til mig, lige da jeg kom hjem, så siger hun, at jeg ikke havde noget glimt i øjet længere. Det havde jeg altid haft, men det var forsvundet. Som om, at mit blik, det var blevet helt mat, og det var optaget af alt muligt andet, der foregik inde i hovedet, i stedet for det, der foregik foran øjnene for mig. Altså, jeg ville ikke gøre det om. Jeg ville ikke, hvis jeg havde muligheden, have været blevet hjemme i stedet for. Men jeg troede ikke, at det var noget, der ville påvirke mig i den udstrækning, som det har gjort. At det har så mange sådan, psykiske konsekvenser, som det har haft. Og at jeg nu næsten 4,5 år efter stadigvæk har mareridt næsten hver nat. Det havde jeg ikke forventet. Og det er rigtig, rigtig hårdt. Det er helt vildt hårdt.